Skal jeg lige sige noget til Anne? Hvis I følger med min kanal i 24, hvis I har lyst, så søg noget kommentar her. Hvis I synes noget sjov her på kanal på mig, eller nogle andre på mig selv, hvis I kender sådan her. Jeg kender mig! Nej! Så søg noget kommentar her på. Og når jeg kom fra den nu nærmere måned, februar, mars, jeg tænker at komme ud den 1. maj, og der siger noget nyt. Og hvis I har lyst, så søg lige kommentar her den 1. maj. Vi ses den 1. maj. Det er meget kærlighed. Det er meget bare kærlighed. Søg lige kommentar. Vi ses.